Vi skal prøve at se på en opgave fra reeksamen i 2011, som handler om bevægelse af en partikel. Og det går egentlig ud på, at vi får at vide, at en partikel, der har en masse på de her 3 kilo, følger en eller anden bane, givet ved den her parameterfremstilling, hvor vi har fået at vide, at x-koordinaten varierer som funktion af det udtryk her over tid, og tilsvarende med y-koordinaten, den ændrer sig følger de her eller den her funktion. Og vi får også at vide, at det er tidsrum fra 0 op til 12 sekunder. Og så den første del af opgaven går ud på, at vi skal tegne banekurven. Der skal vi have brug for eller hjælp fra Mathematica. Og derefter så skal vi finde hastighed, acceleration og vinklen mellem dem til tidspunktet t lige 1 sekund. Og derefter skal vi finde ud af noget med, hvor langt er banekurven. Og til sidst så skal vi se på en anden partikel, der bevæger sig samtidig med den første, vi har heroppe. Og den følger så en anden parameterfremstilling. Så skal vi så finde ud af, hvornår afstanden mellem de to partikler er størst. Det er egentlig det, hele opgaven går ud på. Men i første omgang, så lad os prøve at se nærmere på den her parameterfremstilling og få tegnet den. Ideen er, at man får to funktioner. Ja, det er lige plotkurven. Ideen er, at vi får to funktioner udleveret. Vi får x som funktion af tiden. Og den ser så ud på følgende måde. Det var 11 gange cosinus. Og så pi gange t, sjettedel, plus. Og så cosinus pi gange t og halve. Sådan der. Og tilsvarende så har vi en anden forskrift for, hvordan y-koordinaten ændres over tid med 7 sinus. Og så pi gange t delt med 6. Og så mangler vi sinus til det sidste led her, der er sinus pi gange t delt med 2. Og det kan vi lige så godt bare få tastet ind i Mathematica med det samme, og så må vi se, hvad der kommer ud af det. Så vi tager Mathematica frem og får lige lavet en fornuftig skriftstørrelse, så vi kan se, hvad der egentlig sker. Så først så vil jeg definere x som funktion af t. Jeg gør det på den her måde, sådan at først så har jeg x, altså navnet, så sætter jeg lige et f på, for at indikere det en funktion, og så siger jeg, at det skal være en funktion af variablen t. Og der ryger jeg så det her underscore på bagefter, og så er det ellers bare at skrive hele udtrykket op. Sådan her. Og så ser jeg lige, om den har forstået det rigtigt. Så på den første linje her, der gemmer jeg det udtryk, vi har fået at vide i den her xf af t. Og derefter så ser jeg, om xf af t indeholder det rigtige. Og hvis det udtryk hernede passer det, der er oplyst i opgaven, så er jeg godt tilfreds. Det ser egentlig ganske pænt ud. Tilsvarende gør jeg præcis det samme med y-funktionen. Og det eneste, jeg egentlig skal huske her, det er, at sinus og cosinus skal skrives med store bogstaver. Og så får jeg så det andet udtryk ud her, og det ser egentlig også pænt nok ud. Så langt, så godt. Så den første del af opgaven, den går på, at vi skal tegne banekurven. Og der er en funktion, der hedder parametric plot. Sådan der. Og den tager to argumenter, eller den tager egentlig en liste af argumenter. Først skal den have x-funktionen, og derefter skal den have y. Det giver jeg her. Og så skal den have det tidsrum, den skal lave plottet over. Først så skal den have, hvilken variabel den skal ændre, og så hvad den skal gå fra, og hvad den skal gå til. Og det er så fra 0 til 12 i det her tilfælde. Så nu har jeg fået lavet det plot, der skal til.
Og det ser sådan her ud. Det er sådan en eller anden meget flad cirkel eller ellipse. Langstrakt ellipse kan vi også kalde det. Vi mangler en lille smule her, fordi vi vil også gerne have nogle akser på. Og der bruger jeg den parameter, der hedder Access Label. Og så skal jeg give en liste, der indeholder, hvad der skal være på x- og henholdsvis y-koordinaten. Så jeg skriver x-aksen, og den bliver målt i meter. Tilsvarende med y-aksen, der også bliver målt i meter. Det har jeg her, så jeg har fået labels på. Og så har jeg noget, jeg kan kopiere ind i min besvarelse, og det var det første spørgsmål. Godt. Så skal vi tilbage til selve opgaveteksten og se, om vi kan komme videre med det. Det den næste spørgsmål går på, det er, at vi skal finde hastighed og acceleration til et bestemt tidspunkt her, til lige et sekund. Og hastigheden, det er den første afledte i henholdsvis x og y retning, det er den første afledte af x, altså x mærke af t og y mærke af t. Og det kan vi enten regne ud i hånden, eller vi kan også bede Mathematica om at finde den værdi for os. Vi gør den lige først i hånden, og så kan vi tjekke, at den rammer rigtigt. Eller Mathematica giver det samme resultat. Så x mærke af t, det er den første afledte af den her op. Vi har en faktor 11 først, den bliver bare hævet ned. Så skal vi differentiere cosinus. Og cosinus bliver til minus sinus, så jeg sætter lidt minus foran her. Minus sinus, og så skal vi have alt, hvad der står herinde, gange på. Og så mangler jeg at differentiere det, der står herinde med hensyn til t. Og det er jo en konstant gange t, så konstanten ryger også ud. Sådan der. Det var det første led. Tilsvarende skal vi differentiere det andet. Det må så også blive minus sinus. Der er ikke nogen konstant foran. Og så mangler vi så den her pi halve ud foran. Så sådan ser x mærke af t ud. Eventuelt skal vi lige have sammenskrevet de her. Sådan bliver minus 11 pi delt med 6. Men det satser jeg på, at vi kan overskue. Tilsvarende med y. Når vi har sinus, vi differentierer, så bliver det til cosinus. Så vi ender med 7 cosinus. Så kan jeg lige så godt tage den her konstant frem med det samme. Så 7 gange pi 6. del gange cosinus til pi t 6. del. Plus, og så er det sinus, vi differentierer herover. Så vi har igen den her konstant ude foran. Så pi halve og gange t. Sådan der. Det er de to udtryk, vi har for hastigheden. Der mangler vi så at indsætte det tidspunkt, vi er interesseret i. Så jeg skal indsætte værdien af t lige 1 i det her. Og så får jeg, at hastigheden peger i en eller anden bestemt retning. Tilsvarende så er accelerationen. Det er så givet ved x dobbeltmærke af t. Og y dobbeltmærke af t. Hvor det her er henholdsvis accelerationen i x-retningen, og det her er accelerationen i y-retningen. Så langt, så godt. Det jeg mangler at sige nu, det er, at når man får en eller anden hastighed, det kan være den her over, så er den ligesom v-vektor, som så består af den her x-mærke til tiden 1, og y-mærke til tiden 1. Nu ved jeg ikke lige, om den peger i den rigtige retning. Og så ud over det, så vil jeg også få en accelerationsvektor. Som så er x dobbeltmærke. Også til det der tidspunkt 1. Og både x og y. Sådan der. Så de peger i hver deres retning. Og det sidste spørgsmål, vi egentlig bliver bedt om at svare på, det er, hvad er vinklen imellem de her to. Og så det skal vi til at se noget på prikprodukter og vektorer, og det skulle gerne være
gymnasie. Matematik. Det er sådan, at vinklen, den her vinkel, theta, den følger følgende sammenhæng. Men cosinus til vinklen er lige det samme som de to vektorer prikket på hinanden, delt med længden af den ene vektor, gange med længden af den anden vektor. Det skal vi lige se, om vi kan få mast ind i matematika. Men først lad os finde ud af, hvad er hastigheden, og hvad er accelerationen. Og den, de skal altså begge to angives på vektorform, som det står hernede. Så over i matematika og se, hvad vi kan finde ud af det. Så jeg definerer lige først en erstatningsregel, der gør, at jeg kan sætte det samme tidspunkt ind alle steder, uden det bliver alt for bøvlet. Så har vi position. Der laver jeg simpelthen en liste, der henholdsvis x og y funktionerne. Så derovre. Så indsætter jeg den rigtige værdi, og så får jeg at vide, jamen positionen på det tidspunkt, det er det her koordinat, og det kan være en anelse svært at hitte ud af, hvad der egentlig står. Så jeg får den lige til at regne ud som numerisk værdi. Så det punkt, vi ser på, det ligger her i 9,5 og 4,5. Så det er her omtrent, der sker et eller andet. Og så vil jeg gætte på, at den bevæger sig i den her retning, og accelerationen går herned. Men det kan vi lige prøve at regne ud. Fordi på samme vis som vi har positionen, så har vi også hastigheden, hvor det så bare den første afledte af de to. Der får vi at vide, at hastigheden, den ja, det er næsten lettest, hvis det lige bliver tegnet op. Så vi har position. Det var det der 9,5 og 4,5. Så hvis vi laver et koordinatsystem hernede, så er vi lige præcis det punkt, der er herovre. Det var positionen. Godt. Så har vi hastighed. Det var noget med 4,5 minus. Og så 3,2. Så i det her punkt, der skal jeg så tage en ny hastighedsvektor ind. Der skal gå 4,5 tilbage og så 3 op. Cirka i den her retning. Prøv lige at tegne den ind med en anden farve. Så det var hastigheden, der blev tegnet ind der. Og så mangler vi at få fat i accelerationen. Og det er så egentlig præcis samme opskrift som før. Med accelerationen på den her måde. Og så skal jeg lige have sat, at det er de dobbeltafledte, vi skal bruge. Og så er vi egentlig ved at være færdige. Så får vi en acceleration på minus 2,6 og minus 3,4. Det bliver lige endnu en farve. Minus 3,2. Åh, jeg fik fuldstændig byttet om. Minus 2,6 og 3,4. Og minus 3,4. Sådan der. Så accelerationen i det her punkt, det er noget at stige med den her retning. Så det er omkring 90 grader, der er i forhold til hinanden, altså den her vinkel. Så det må vi lige se, om vi kan få den præcise værdi ud. Så jeg laver lige jeg ser på udtrykket heroppe,
og så prøver jeg at isolere theta i den direkte, og så finder jeg, at theta, den skal være lige med cosinus i minus første, og så den her a-vektor prikket med b-vektoren, og så længden af, og længden af v, sådan der. Så må jeg se, hvad der kommer ud i den her. Så hvis vi lige første omgang prøver at prikke de to vektorer sammen, så får vi den værdi, der står her. Så langt, så godt. Så skal vi have delt den med længden af de to. Det kan finde ud af ved hjælp af norm. Sådan der. Så er det ikke cosinus, vi skal have taget, men vi skal have taget den inverse cosinus, og det skal jeg lige se, hvordan jeg gør. Den hedder arc ARC, arcus cosinus. Og så får jeg en værdi ud her, som er i radianer. Den mangler egentlig lige at skulle have over til grader. Når jeg har det sidste, jeg gør herover, det er at dele med, hvor meget 1 grad fylder i radianer. Så ender jeg nemlig med at få vinklen i almindelige grader, og det er det, vi gerne vil bruge. Så vi ender med at få en vinkel på 88,2 grader. Så det var vinklen mellem de to vektorer. Og så har vi hastighedsvektoren herover. Den skal vi lige have de rigtige enheder. Den bliver målt i meter per sekund. Accelerationen bliver målt i meter per sekund i anden. Og det var vist alle de ting, vi blev bedt om i den opgave. Så den kan vi vinge af, og den her op har vi også klaret. Så bliver vi bedt om banekurvens længde. Lad os lige prøve at se nærmere på den. For banekurvens længde, hvis vi nu ser på en eller anden vilkårlig kugle eller bane, som følger at x er t og y er t, det kender vi funktionerne på, så kan vi i første omgang sige hastigheden, de bevæger sig med, den er så givet ved kvadratroden af x-mærke af t, altså hvor hurtigt den bevæger sig i x-retning, den skal vi have i anden, plus tilsvarende med y-mærke af t, og den skal også i anden. Og så har vi farten, eller hvor hurtigt den egentlig bevæger sig, der er givet ved det her udtryk. Og så er ideen, at nu laver vi et integral, der går fra det tidspunkt, vi starter bevægelsen, op til det tidspunkt, hvor bevægelsen slutter, hvor vi så integrerer over hastigheden. Og det bliver så den her x-mærke af t i anden plus y-mærke af t i anden. Og så integrerer vi hensyn til det t, og så får vi afstanden tilbagelagt. Så det er egentlig... Det kan vi stort set skrive ind direkte i Mathematica, og så har vi svaret, og så er det egentlig bare at komme videre. Så den tilbagelagte afstand. Vi kan lige lave først en funktion, der gemmer, hvor hurtigt vi bevæger os. Og det var den her kvadratrod af x-mærke af t
i anden plus y mærke, at hov, det skulle være f. Den skulle også i anden. Og så kan vi se, at den direkte har indsat de funktioner, vi havde for x og y. Så langt, så godt. Så mangler vi at integrere operatoren. Og til det skal vi sige, jamen, hvad er det for en funktion, vi skal integrere? Det var den der hastighedsfunktion. Og så skal vi sige, i hvilket tidsrum. Og det var 0 til 12. Og så får vi et eller andet udtryk her. Lige nu kan jeg se, at Mathematica bruger noget tid på at regne på den, så det kan være, at jeg faktisk lige skulle gå op og stoppe den. Hvad hedder den her? Abort evaluation. Fordi integrate, den vil prøve at finde en analytisk løsning på den, og det kan godt være, det er rigtig svært. Så hvis jeg bruger inintegrate i stedet for, så får jeg en numerisk værdi, og det går lidt hurtigere. Så nu har jeg en værdi, den siger, at den tilbagelægger 60,7 meter på de her 12 sekunder. Og så havde vi så det svar, der skulle til. Og så er vi næsten ved at være igennem. Vi mangler vist kun en enkelt delopgave. Men lad os lige prøve at se, om vi kan få noget fornuftigt ud af den. Den kører vi lige herovre ved siden af. Fordi det vi skal til nu, det er, at der kommer en ekstra partikel, som bevæger sig sammen med den første. Eller den bevæger sig ikke sammen med, men den bevæger sig samtidig med den første, og som følger en anden bane. Og så får vi vide, hvilken bane det er, den nye partikel følger. Så det skal vi have lagt ind i Mathematica, ligesom vi har gjort med den første. Og så skal vi finde ud af, hvornår afstanden mellem partiklerne er størst i det her tidsrum mellem 0 og 3s, og hvad er den største afstand. Så det må vi lige prøve at se nærmere på, om vi kan finde ud af noget for det. Så strategien må være noget med, at vi ender med at have to funktioner. Vi har x1 af t for den første partikel, og y1 af t. Og det er så der, hvor den partikel er, og så har vi x2 af t og y2 af t, som beskriver, hvor den anden partikel er. Sådan. Godt. Afstanden mellem de to partikler, den er så givet ved følgende funktion, hvor vi egentlig bare går ind og bruger Pythagoras. Så det er et eller andet med en kvadratrod, og så forskellen i x-koordinater. Sådan her. Den værdi i anden. Og så skal vi lave præcis det samme med y-koordinaterne. Altså vi tager y1 og trækker y2 fra. Og tager det i anden. Og så ser den sådan her ud. Det kunne godt gå hen og blive en anelse grimt, men nu må vi se, hvordan det ender. Og så den her størrelse, den afhænger af t, så det vil være naturligt at prøve at se, hvordan den ændrer sig som funktion af tid. I opgaven får vi at vide, at de to partikler er i samme punkt, t lige 0 sekunder og t lige 3 sekunder. Det vil sige, at vi får en kurve i stil med, at den starter nede ved 0, og så vokser den op til et eller andet maksimum, og så falder den ned igen og bliver 0 igen ved 3. Men lad os lige prøve at få lavet den kurve i Mathematica. Og så må jeg så prøve
færdig med det. Jeg skal lige bruge de her udtryk for x og y. Så det var 12 cosinus til pi t sjettedel. Og så har jeg tastet de to ind. Der var lige en enkelt tasterfejl. Og så udover det, så kan jeg altså lave en funktion, der giver afstand mellem de to. Og det var den, jeg havde snakket om før, så det er egentlig bare at taste den ind. Så vi har xf af t minus xf 2 af t i anden, og så præcis det samme med yf og yf 2. Så ser den sådan der ud. Og så kan vi jo prøve at plotte den her funktion over det tidsrum, vi er interesseret i. Og så se, om den ser ud som noget af det, vi ligner. Og det gør den faktisk ret pænt. Så mangler vi at finde ud af, hvor afstanden mellem de to partikler er størst. Det må være her omkring halvanden. Så lad os lige finde en helt præcis værdi for det. Find maximum. Og det er funktionen distance, vi vil finde den største tænkelige værdi for. Og vi skal starte med at lede omkring 1,3. Og så giver den også en direkte værdi, siger at til det her tidspunkt, efter halvandet sekund, er der en afstand på 2 meter mellem de to partikler. Så har vi løsningen på den sidste opgave. Så afstanden maksimal. Sådan der. Så har vi løst den sidste delopgave i det her eksamensæt. Eller i første opgave i det her eksamensæt. Og så er det ellers bare at gå videre til det næste og se, hvordan man klarer den.